I den lille fine programrække, der hedder Under Overfladen, der er jeg nu gået til bedemanden, Lars Jensen. Du er jo bedemand her i Sønderborg, men hvis vi nu går helt tilbage til den lille dreng, Lars Jensen, hvem var han så? Jamen, jeg vil sige, jeg tror, jeg var en dreng, som børn de var flest. Jeg voksede op i et nyere villakvarter over i Esbjerg. Mine forældre, de havde et arbejde som alle mulige andre. Min mor, hun arbejdede på kontor. Min far, han var selvstændig. Men man kan sige, det der, hvor jeg måske adskilte mig lidt, det var, at min far, han var englænder. Og det betød jo så også ikke, at han havde en anden kulturel baggrund. Og man kan så sige, at i dag, der læser man jo hele tiden om, at der er problemer med integration, og der er problemer med indvandrere og sådan ting. Og der regner man jo ikke englænder som sådan, ikke blandt indvandrere. Men dengang, hvor jeg var dreng, det var så i starten af 70'erne, der var der ikke så mange fremmede. Der var heller ikke alle de muslimer, som der er i dag. Så min far, han skilte sig sådan set ud. Og det gjorde han så på flere måder. Og man kan så sige, ikke, at det er jo, der udviklede han så også en vrede mod det danske samfund, som jeg kan genkende hos mange indvandrere i dag. Og det var ikke en vrede, der sådan set et eller andet sted kunne begrundes i ret meget andet, end at man måske følte sig forskelsbehandlet i en eller anden udstrækning. Og den vrede, ikke, også, ikke, som han så vendte mod samfundet, ikke, den blev så også bestyrket af, at det var en tid, der var præget af den kolde krig og far for atomangreb, og der var nogle stærke kræfter på venstrefløjen osv., der også gjorde deres for at trække nogle fronter op. Og der var min far nok blandt højrefløjsentusiasterne. Ikke? Han var blandt andet meget aktiv i Erhard Jacobsens kritiske licensbetaler. Så han gik utrolig meget op i den hjernevask, som alle de her røde lakajer inde på Danmarks Radio forsøgte at udsætte vores børn for. Så man kan så sige, der hvor min barndom sådan for alvor begyndte at adskille sig fra andres, det er jo nok, at når vi så børnene sige hjemme hos os, så handlede det jo meget om undervisningen. Det handlede om, hvornår kommunistsvinene ikke, de forsøgte at hjernevaske os. Og det gjorde så også, ikke, også ikke, at man begynder at se verden helt anderledes. Da jeg begyndte at gå i skole, selvom jeg levede i nogle normale rammer, der viste jeg også, at min klasselærer ikke, han var kommunist, og han forsøgte at hjernevaske os. Og mange gange, når man kom hjem fra skole, så skulle man jo debriefes og finde ud af, hvad han havde forsøgt og hvilke knep han havde brugt. Og det er jo klart, ikke, også ikke, at der udvikler man en enorm mistillid over for autoriteter. Og man føler et eller andet sted, at man er i konflikt med samfundet, ikke, også ikke, at det er en krigstilstand. Og det gør så også ikke, at tingene de udvikler sig skævt. I og med, at min far han så også kom fra England, ikke, så ved jeg også godt, at folk de ikke forbinder England med fattigdom. Men min far han kom fra en meget fattig del af England, og han skrev sig ind i den engelske marine for at slippe væk fra fattigdommen. Og det gjorde han som meget ung mand, og han skrev en meget lang kontrakt, som man kan så sige, ikke, at på det tidspunkt, hvor han skal være far til mig, så det eneste, han faktisk kender for voksenlivet, det er jo det engelske militær. Og der valgte han jo så også at bruge de opdragelsesmetoder, man bruger inden for det engelske militær, til at opdrage mig og min bror. Og det gjorde så også, at vi fik nogle forholdsvis forkvaklede holdninger og værdier i forhold til mange ting. Og når man så kombinerer det her med en vrede mod samfundet, og også ikke en mistillid over for autoriteter, jamen så begynder man stille og roligt at så bevæge sig væk fra det etablerede samfund. Og det lyder jo på samme tid skræmmende, men også lidt underligt, kan man sige, at man simpelthen tror på sin far og tror ikke på resten af folk, man hører. Men det er vel et bånd, man har til sin far, går ud fra. Jamen børn, altså, de er jo generelt nogle fantastiske samarbejdspartnere, ikke også? Ikke? Altså, de vil til enhver tid forsvare deres forældre, og det gjorde jeg jo også. Fordi vores far, han var meget hård, og hans opdragelsesmetoder, ikke også? Ikke? De vagte også tit en vis opsigt, og der var også mange mennesker, der kommenterede på dem. Men når jeg sådan kigger tilbage, så kan jeg jo kun huske, at selvom vi langt fra var glade for ham, vi var vrede og sure på ham, fordi at vi var altid utrygge. Samtidig også ikke, så forsvarede vi ham jo. Og hvis der var sådan, at der var nogen, der ligesom forsøgte at få os i tale omkring de her ting, der foregik derhjemme, så blev de jo bare afvist. Og hvad gjorde du så for at komme væk fra det? Jamen, et langt stykke hen ad vejen, så indordner man sig, ikke også, ikke sådan forstået, at man forsøger så vidt muligt at undgå konflikterne, men at undgå balladen, men det kan man ikke. Fordi at han var sådan en helt almindelig måltid, altså det var jo forbundet med utrolig meget drama. Altså, jeg har prøvet alt under en almindelig måltid mad, ikke også, ikke? Jeg er blevet slået i gulvet med knytnæveslag, ikke også, ikke? Dertil blev jeg rettesat 15-20 gange i løbet af et kvarters tid, ikke også, ikke? Fordi det hele tiden er noget galt. Og det er jo klart, ikke også, ikke? Det gør jo en enorm utryg. Det gør, at man føler sig aldrig nogensinde tilpas. Der er hele tiden, man er hele tiden sådan, man forsøger at være på forkant med tingene, men det kan man ikke være. Og det er så det går jeg ud fra, det har så skubbet dig i en forkert retning, også med hvem du har valgt at omgås, så.
Jamen altså, jeg havde jo ikke nogen omgang med nogen som helst. Jeg valgte så nærmest at bare blive en enspænder. Jeg holdt mig utroligt meget for mig selv, fordi at, så var man også fri for at svare på spørgsmål. Og det var ikke så kompliceret ligesom at have omgang med andre mennesker. Men så man kan sige ikke, at jeg tror allerede fra jeg var 9-10 år, og så måske frem til 14-15 års alderen, der var bare en enspænder, der var jeg kun mig selv. Allerede dengang gik du så ikke, selvom du nu siger, du var en enspænder, gik du ikke og tænkte, sådan vil jeg skulle ikke være ved mine børn? Jamen, så langt tænkte jeg slet ikke, fordi at man havde bare alle mulige... man tænkte meget over tingene, men det var svært at finde rundt i det, fordi et eller andet sted, så følte man sig meget sådan svigtet hele tiden af de voksne, der var omkring en, fordi et eller andet sted, så ville man gerne have, at de greb ind. Jeg gjorde selv forskellige tiltag for at komme væk, ikke? Altså, jeg meldte mig til Tvind, for eksempel, ikke? Eller meldte mig til alle mulige andre projekter, ikke? Også, ikke? Der ene bare, at jeg skulle rejse udenlands, ikke? Også, ikke? Men det blev selvfølgelig også bremset. Så et eller andet sted, ikke? Der, så gav man bare op, og så levede man i sin egen lille verden, hvor man gjorde sin egen ting, ikke? Og havde sit eget lille liv, kan man sige. Hvad gjorde du efter skoletiden, ikke i fritiden, men hvad gjorde du, når du var færdig i folkeskolen? Hvilken vej tog du så? Jamen, altså, hele min skoletid, der var sådan meget præget af, at jeg havde de der idealer, de soldaterideale, man havde hjemmefra, så det betød ikke, at man søgte jo hele tiden konflikter, og dem havde jeg også mange af, så jeg skiftede meget skole. Så man kan sige ikke, at min skoletid, den var sådan set ikke præget med af noget konstruktivt. Altså for mig at se, der var skolen bare en konfliktsituation, ikke? Også ikke, hvor læreren var kommunist, og hvor de andre elever, de var irriterende, ikke? Og hvor man hele tiden var oppe og slås med de store. Ikke? Så jeg havde også meget fravær. Så man kan så sige ikke, at min skoletid, den slutter faktisk med, at jeg flytter hjemmefra som 15-årig. Og så flytter jeg i en lejlighed, ikke? Også, ikke? Og så betaler for mit eget via arbejde som arbejdsdreng. Så du læste ikke videre, altså du gik ikke på gymnasiet og sådan noget, som mange af dine skolekammerater formentlig har gjort? Nej, altså jeg forsøgte på et senere tidspunkt at samle lidt op på det, ikke? Og det var, hvor jeg flyttede til København. Der gik jeg i gang med en HF og fik egentlig også ganske udmærket karakterer, men altså igen, så det faldt også sådan lidt fra hinanden igen, fordi at jeg hele tiden havde det der med, at jeg skulle opretholde en indtægt for at kunne betale mine regninger. Den her løbebane, man har et billede af, at hvis det skal gå galt, så skal det komme fra barndommen af. Og det kan man jo egentlig godt sige, det her det gjorde, for du endte jo faktisk i fængsel, ikke? Jo, men da jeg var 21, der sker der det, at jeg tager livet af min egen far. Og det er jo en fuldstændig uforståelig handling. Og det er også en, man heller ikke kan retfærdiggøre, det er heller ikke en, jeg vil forsøge at retfærdiggøre. Jeg har læst for ikke så længe siden en bog af den tidligere formand for Børnerådet, der har skrevet en bog, der hedder Vrede af mit mellemnavn, hvor hun fortæller om en ganske forfærdelig barndom, hvor hun oplever nogle ganske forfærdelige ting. Og hun har jo ikke slået nogen ihjel af den grund, så man kan sige, at det er jo ikke nogen undskyldning. Men det er måske en forklaring, fordi på det tidspunkt, hvor jeg selv blev voksen, ikke også, ikke, der fylder alle de krænkelser, der er for ens barndom, det fylder så meget oven i ens hoved, også, ikke, at man simpelthen ikke kan se sig ud af det. Og det kulminerer så ved, at jeg begår den handling, og det kommer jeg så selvfølgelig også i fængsel for. Jeg gør ikke noget for at skjule den handling, og jeg gør heller ikke noget for at undslippe politiet eller så videre. Ikke? Jeg venter faktisk på, at de kommer og indholder mig noget. Det blev simpelthen bare, altså man kan sige, målet blev fuldt. Hvad triggede det? Altså var det endnu et slag, eller hvad gjorde det? Jamen altså igen, på det tidspunkt, hvor jeg begik den her handling, der tror jeg ikke, jeg har set min far i 2 år. Så ved jeg det var noget med, at det efterhånden bare fyldt så meget oven i mit hoved, og det roterede bare rundt og rundt og rundt, og det var ligesom, jeg kunne ikke tænke på andet. Og så tror jeg, at man skulle bare have det ud. Det var for meget. Så ved jeg det, jeg kan ikke sige, at der var noget sådan specifikt, der ligesom resulterede i det her. Ikke? Det var jo måske et sammenfald af omstændigheder lige på tidspunktet for drabet der, ikke? At tingene de ligesom endte med det. Men altså, ved jeg det kunne nok ikke gå meget anderledes. Så kan man så sige, at du er vokset op med de her militære idealer, og så kommer du i et fængsel, hvor alle rammer i hvert fald også er fuldstændig fastsatte. Hvad var det for en oplevelse at komme der? Men det var en meget voldsom oplevelse, ikke? Fordi jeg havde som sagt primært været indspænder. Det vil sige, at jeg tilhørte ikke nogen gruppe. Jeg var heller ikke kriminel i den forstand. Så ved jeg, da jeg kom ind i fængslet, så var jeg jo anderledes. Så var jeg ikke ligesom de andre, og det kunne de jo mærke. Og så skulle jeg prøve sig af. Og i og med, at man ikke er vant til at have omgang med andre mennesker, så er man heller ikke vant til ligesom at håndtere de der forskellige konflikter og måske tage dem i opløbet. Så den første gårdtur, jeg på, den endte sådan faktisk så skidt som hovedet kunne, ikke? Jeg endte med at få en ordentlig røvfuld, uden jeg egentlig vidste hvorfor. Og hvad hedder det? Og da jeg kom ind fra min første gårdtur, så er der en betjent, der siger til mig, at det bliver nok et langt ophold, det her. Og hvad hedder det? Det kunne jeg da kun give mig ret i. Så da jeg ligger og tænker over det om natten, ikke, der ser jeg det ligesom, om jeg har 2 muligheder. Enten der bliver jeg offer, eller også der bliver gerningsmand. Og der tog jeg så en beslutning om at blive gerningsmand. Og hvad hedder det? Og der kan man sige, at jeg eskalerer tingene sig derfra, fordi jeg, selvom jeg aldrig nogensinde har været voldelig, så viste det sig så til, ikke, også, ikke, at jeg var rimelig godt klædt på hjemmefra til ligesom at leve det der hårde fængselsliv. Og jeg udviklede mig også til at blive lidt af en fængselsrotte.
Og det er kommet blandt andet udtryk ved, ikke, at udover at jeg tilbragte 3,5 år i isolation som for disciplinære forseelser, så fordoblede jeg også min fængselsstraf, mens jeg sad derinde. Hvor lang tid skulle du sidde i fængsel efter, altså hvilken dom fik du? Altså jeg fik 8 år for drabet på min far, og så er det jo egentlig meningen, at man skal afsone en 5-6 år, hvor man så blev prøveløsladt. Men jeg får så henholdsvis først 4,5 år i tillæg, og så bagefter 2,5 år. Så det endte med, at jeg afsonede alt i alt 11 år, før jeg blev løsladt der. Men det er jo også i fængslet, kan man sige, at din videre skæbne, den blev banket fast, ikke? Jo, man kan sige, at når man så sidder derinde, og hvad hedder det, så har man jo lært lige siden man var dreng, at når man først får en plet på en straf, så er det slut. Og det havde jeg ligesom indstillet mig på. Og da jeg så fandt ud af, at jeg var god til at sidde i fængsel, så begynder man stille og roligt bare at indrette sit liv efter det. Der sker også det, at man begynder at opleve sig selv som kriminel. Fra man er en person, der har begået en kriminel handling, der skal afzones, så ser man lige pludselig sig selv som kriminel, og det er underforstået, at man skal leve af kriminalitet fremadrettet. Og så begynder man også at lede efter karrieremuligheder inden for det felt, det også, ikke? Og i det her tilfælde, så var det sådan rimelig oplagt at så søge ind i de her rockerklubberne. Så det var ikke sådan, at du blev rekrutteret til det, du opsøgte det selv? Ja, altså det er lidt svært at sige, om det er det ene eller andet, der sker, ikke? Altså man finder nogle mennesker inde i fængslet, som man synes, man har noget til fælles med, og hvad hedder det, på det tidspunkt, hvor jeg kom ind i klubben, da der lige brugte en stor rockerkrig ud imellem Hells Angels og Banditers, og hvad hedder det, og der ledte de jo alle sammen efter soldater. I hvert fald også ud fra den betragtning, at hvis det var sådan en ene klub, ikke tog ind, så gjorde den anden klub jo nok, ikke? Så man kan sige, at jeg kom lidt ind den vej der. Men det var i fængslet, at du blev medlem af enten den ene eller den anden? Det var i fængslet, det skete? Det var inde i fængslet, det foregik der, ja. Jeg har altid haft den opfattelse, som jeg tror mange andre også har, at man ligesom skal godkendes til at blive det, og man er på prøve i en periode og sådan noget. Men man kan jo ikke rigtig bevise andet, end at man, som du selv siger, er god til at sidde i fængsel, når man sidder i fængsel. Jo, men altså, det kan man jo i høj grad. For det første, så havde jeg begået en hel masse ting ud over drabet på min far, så en af de ting, jeg blev dømt for, det var jo under gummikidsflugten der i 95 for vredsløse. Der begik jeg jo flere bankrøverier. Jeg tror, jeg blev sigtet for 8 og så 250 andre forhold. Men i løbet af sådan en afsoning, der begår man jo også meget kriminalitet. Altså, der var på et tidspunkt, mens jeg sad i fængsel, der var jeg sigtet for narkohandel i 8 forskellige politikredse, fordi man havde netværk uden for fængslerne. Man brugte simpelthen fængslerne til at bære fremtidige, hvad hedder det, pusher, ikke også, ikke? Og så gav man det sådan set til dem som en løsladelsesplan, at når I blev kommet ud, så kan I sidde og sælge narko for en i det og det område. Så man kan sige, selvom man sidder derinde og kukkelurer, ikke også, ikke? Så kan man godt være meget aktiv, hvis man har lyst. Det lyder jo på mange måder temmelig skræmmende, fordi man skulle sige, at fængslet skulle netop rehabilitere og sørge for, at når man kommer ud af fængslet, så laver man ikke mere skidt. Men det vil sige, at der er faktisk en underverden i fængslet, der sørger for, at man kommer ud og laver mere skidt. Jamen i høj grad, altså, som sagt, ikke? Altså, den forvandling, jeg gennemgik fra at være en person, der havde begået en forbrydelse, der ville tage min straf, til at opleve mig selv som kriminel, det var en enorm forvandling. Og det er noget, der ændrer alle ens normer og ens karakter. Så det betyder også, at man mister for eksempel respekten for andre mennesker. Man føler, at man har en ret til ligesom at begå overgreb på dem, ikke? Også ikke at så lukrere på dem og føde på dem. Og det er jo rimelig voldsomt faktisk, ikke? Ligesom at tænke, at det er en person, der i den grad mister enhver form for moralsk forpligtelse over for andre mennesker. Der er ingen samvittighed overhovedet. Og det var noget, der skete med mig, mens jeg sad i fængsel. Og det skal ikke misforstås, fordi det er mig, der har det fulde ansvar. Og jeg er heller ikke imod fængsler. Jeg er for fængsler, ikke også, ikke? Jeg siger bare, at den måde fængslerne, de er indrettet på i dag, så gør de mere skade, end de gør gavn. Og det gør de, fordi at der sker en forråelse med folk, mens de sidder i fængsel, også, ikke? Som er fuldstændig uhensigtsmæssigt, og som gør, at den dag, de bliver løsladt, jamen, så mange gange så er de langt værre, end dengang de blev anholdt i første omgang. Så det, man ser i amerikanske film, hvor de læser til juraeksperter eller præster, mens de sidder i fængslet, det er på film, det foregår? Ja, fordi det kan ikke lade sig gøre. Altså, der er jo en masse, en utrolig meget form, men absolut intet indhold. Altså, hvis du spørger kriminalforsorgen selv, så er de jo i gang med alle mulige uddannelsesprojekter, og der er værksteder, og der er det ene og det andet, ikke? Men det passer jo ikke. Altså, hvis man går ind og kigger på det, og så spørger sådan helt konkret, ikke også, ikke? Jamen, altså, hvem er i gang med en uddannelse lige nu, ikke også, ikke? Så tror jeg, man kan tælle dem på en hånd. Altså, hvad hedder det? Det findes ikke. Så mange gange, ikke også, ikke? Så er det bare noget opbevaring, hvor folk de sidder og venter på, at de afsoner deres straf, ikke? Og i den tid, der skal de fylde noget andet i stedet for. Og det, man så fylder i, det er jo så enten kriminalitet, eller hele den der subkultur, og hvad hedder det, som der er omkring kriminaliteten, hvor folk de så, de enten ved at opbygge netværk, ikke også, ikke, eller og styrker deres position inden for de netværk der. Ja, Lars Jensen, vi er jo godt i gang med at snakke om din historie her, din livshistorie, og vi er nået til, at du har siddet i fængsel endda noget tid og er blevet medlem af en rockerklub. Da vi så nærmer os den tid, hvor du skal ud af fængslet igen, hvad sker der så?
Man kan sige, kort tid efter jeg blev løsladt, der, hvad hedder det, for det første så møder jeg jo alle de fordomme, jeg havde en eller anden forventning om at møde, da jeg blev løsladt. Ikke? Det var jo, at man var ikke længere ønsket. Man var, hvad hedder det, det mærker man på mange måder. Ikke? Altså en af dem, det var, at jeg kom op og bede om noget bistandshjælp, og for at vide, at den er bagudbetalt. Og hvad det vil så sige, at man bliver løsladt uden penge, og skal vente 30 dage på at få noget at leve for. Det er så, hvad det er. Så ved jeg det, for man at vide, at så kan man bruge tiden på at oprette en bankkonto, hvor de kan udbetale penge til. Og så kommer jeg jo ned i alle mulige banker, ikke også, ikke, for at åbne et lønkonto, ikke også, ikke, og det kan ikke lade sig gøre. Der er ikke nogen, der vil lade dig som kunde, fordi du har siddet så mange år i fængsel. Og så bliver man ligesom bekræftet i alt det her med, at man er uønsket, ikke også, ikke, og det fastholder også egentlig den fordom, som man har lært fra barns ben af med, at hvis du først har en plat på en straffeattest, ikke, så er det slut. Så kan det slet ikke betale sig at prøve. Så hvad hedder det, jeg blev så også kaldt ind til en samtale med en psykiater, ikke også, ikke, fordi de ville også lige kigge på, om man nu har taget skade af det her fængselsophold. Og det mener hun i høj grad, jeg har, så jeg blev indstillet til førtidspension med det samme. Og som rocker, så er det toppen af poppen, ikke? Altså det er jo ligesom at vinde sådan en skrabbelod, hvor der står for at udbetale 13.000 skattefrit resten af dit liv. Så det kunne heller ikke være bedre. Men jeg må indrømme, at den der mentale erklæring, den provokerede mig lidt, fordi den sagde jo, at jeg ikke har noget følelsesliv. Og hvad hedder det? Og det havde jeg sådan lidt svært ved lige at få det til at falde i hak. Så det tænkte jeg selvfølgelig meget over. Men altså, det havde jeg ikke. Og hvad hedder det? Jeg havde fjernet mig utrolig meget fra almindelige mennesker. Jeg havde ikke noget følelsesliv. Jeg kunne ikke mærke mine børn. Jeg følte ikke nogen kærlighed. Jeg følte ikke nogen glæde. Jeg var aldrig ked af det. Jeg var aldrig glad. Der var ingenting. Og hvad hedder det? Det var sådan, det begyndte at sætte nogle tanker i gang om, hvad det er, man har gang i. Og hvad hedder det? Og da jeg så endelig også kom ud, der begyndte jeg også at leve det der klubliv. Og der må jeg indrømme, at jeg synes, at der var alt for meget fnider og bøvl og ballade og intriger og alt muligt andet, så det gad jeg heller ikke. Og en af de problemer, vi ikke har i et følelsesliv, det er jo blandt andet også, at man føler ikke nogen frygt eller angst eller noget som helst. Så jeg var heller ikke bange for at melde mig ud, så jeg ringte bare ned og meddelte, at nu gad jeg ikke være medlem af den klub der længere. Ikke fordi jeg tænkte mig at stoppe som kriminel, der så jeg stadig ikke andre alternativer, men jeg gad bare ikke bruge min tid på det der i hvert fald. Og umiddelbart, så tænkte jeg, at så er det det. Så går der en uge, så bliver jeg indkaldt til et møde, og så, hvad hedder det, og der havde jeg så også en fornemmelse over, hvad det drejede sig om. Jeg har jo selv været med til at arrangere sådan nogle møder, så det kunne gå lidt i alle retninger. Så man møder op sådan af mangel på andre muligheder. Ikke? Hvis man ikke møder op, så risikerer man jo en bilbombe og så videre. Ikke? Så hvis man møder op, så har man måske lidt indflydelse på tingene. Og da jeg så kommer frem til det møde, ikke, der bliver jeg så skudt i benene, så jeg ikke kan bevæge mig, ikke? Og så bliver jeg så gennemtævet med jernrør og golfkøller, ikke? Og så jeg får sådan en rimelig voldsom skade over hele kroppen, og jeg bliver også efterladt som død. Så man kan sige, at her der var der så måske en fordel, at man ikke har noget følelsesliv, fordi det var heller ikke noget, der gjorde særlig stort indtryk på mig. Jeg havde heller ikke ondt af mig. Det var bare, som det var. Og så skal man, og så et eller andet sted, også, ikke, så, hvad hedder det, så ved man jo også med sig selv, at den er helt gal. Altså man burde jo reagere meget voldsommere på sådan noget her. Men jeg får i hvert fald samlet mig selv op igen, og hvad hedder det, og der flytter jeg så til en by, der hedder Hadsten op, der ligger mellem Aarhus og Randers. Og indstiller mig sådan set på, ikke, at nu så gik jeg egentlig ud fra, så var det regnskab ligesom afviklet, ikke, også, ikke, og så kunne jeg ligesom starte for mig selv fremadrettet. Og der skulle jeg så i gang med mit liv igen, og der havde jeg så en masse guldlæggende, hvor jeg så går ned til den lokale guldsmed for at sælge det, for at komme i gang og tjene nogle penge. Og så sker der det mærkelige, at han begynder så at spørge ind til, hvem jeg er, og hvor jeg kommer fra, og hvad jeg laver der, og sådan nogle ting. Ikke? Og jeg fortæller ham det bare frit for leveren, ligesom jeg fortæller det her. Og så tilbyder han mig arbejde. Og det forstod jeg også slet ikke. Altså, det er det samme som at sætte reven til at vogte høns. Ikke? Altså, det gav jo ikke nogen mening. Men jeg blev alligevel lidt nysgerrig, ikke? Også, ikke? Og det der guldsmed, han var sådan en gammeldags guldsmed med eget værksted og så videre, ikke? Og det der guldsmedarbejde, det interesserede mig egentlig også, ikke? Og jeg ekspederede også kunder og begyndte egentlig at hygge mig ganske udmærket med det. Men så går der ikke særlig lang tid, eller det gik et stykke tid, så blev jeg opsøgt af min fortid igen. De havde så hørt, at jeg havde fået arbejde der som guldsmed, så de kom ind i forretningen for at opnå nogle særlige rabatter og så videre, ikke? Og det kunne de ikke få. Så jeg trækker pistol på dem. Og hvad hedder det? Og det resulterer så i, ikke, at jeg går fra at være smidt ud af klubben og har fået en røvfuld til, at nu kommer jeg så også i det, der hedder bad standing. Bad standing, det vil sige, at man er fredløs, og at der er ikke nogen, der har givet en direkte ordre om, at der er nogen, der skal gøre ind for træde, men at der er blevet udstukket sådan en slags meddelelse om, at hvis man gør mig for træde, så opnår man en vis anerkendelse for klubben. Så får man en klap på kinden, ikke? Eller at det kan være et skridt på karrierevejen osv. Og det er jo klart, ikke, også, ikke, at det er lidt svært at vide, hvor truslen så kommer fra. Ikke, også, ikke? Så det, jeg valgte at gøre, ikke, det var simpelthen at sige til Marianne, min kone, som så i øvrigt også lige havde fået arbejde som togstewardesse, som hun var meget glad for, ikke? At vi blev nødt til at pakke vores ting, og så kom væk, indtil vi fik overblik over situationen. Og der gik vi under jorden, og der blev vi så også i halvanden år, for ligesom at ride det her af. Vi skal lige en lille smule tilbage. Vi skal tilbage til det med, at du har fået en familie. Det har du så fået, mens du var i fængsel, eller hvordan? Altså, mens jeg afsoner, der får jeg jo to børn, og hvad hedder det? Og jeg ved egentlig ikke rigtig hvorfor. Altså i dag, der elsker jeg dem utrolig højt, og har også enormt meget glæde af dem. Altså dengang, der følte jeg ikke noget for dem. Altså hvad hedder det? For mig at se, så havde jeg lidt svært ved at vide, hvad fanden det hele egentlig skulle til for.
Og det der med at reproducere sig selv, det kunne så være en mulighed. Ikke? Så du havde fået børn, det havde du noget at gøre med dem, da du kom ud fra fængsel så? Jamen ikke andet end, at jeg boede sammen med dem og så videre, ikke? Men altså, de var små, ikke? Og når man ikke har nogen som helst følelser for dem, altså jeg havde ikke nogen følelser for noget som helst, så var de bare irriterende. Altså så var det bare sådan små skrighalse, ikke? Også ikke, der ville have mad hele tiden, ikke? Altså jeg så ikke nogen glæde ved dem overhovedet. Det var bare en belastning. Så hopper vi igen frem til, hvor I går under jorden. Nu kan jeg selvfølgelig godt forstå, hvis du ikke vil fortælle, hvad det indebærer, men hvordan går man under jorden i så lille et land som Danmark? Ja, for vores vedkommende, ikke, der flyttede vi jo til en nedlagt campingplads over på Tosen, hvor der hverken var lys eller vand, og det kan godt lyde sådan lidt primitivt, det var det også, men altså, det var ligesom bare for at ligesom have et afsæt et eller andet sted, hvor man vidste også, ikke, at der ikke kom andre, og at man kunne være i fred, og man ligesom kunne afvende situationen. Men der sker så også en eskalering, fordi en uge 14 dage efter, ikke, der ved skæbnen så, at en af de to klubhus, der også det er der, hvor jeg selv var tilknyttet, det brænder sådan. Og der påstår politiet så i avisen, ikke, også ikke, at mest sandsynlige gerningsmand. Så det gør selvfølgelig også, at de her rockere, de bliver endnu mere sure på hende. Ikke? Så man kan så sige, hen over de næste lange tider, ikke? Altså der er der jo lidt af en menneskejagt på mig, hvor der også bliver udstedt dusør på mit hoved. Så der gør vi jo rigtig meget for at gemme os. Ikke? Så man tager til et øde afsides sted og holder sig i ro, det er simpelthen opskriften på det? Jamen det er det for nogen og ikke for andre, fordi der er også andre, ikke? De vil have det bedre med at gemme sig blandt andre mennesker, ikke? Også, ikke? Altså, fordi når man er på et øde sted, så vil det også være en større sandsynlighed for, at de lokale de holder øje med en, eller lægger mærke til, at man er der. Men altså, grunden til, at jeg gerne ville etablere mig sådan, som jeg gjorde der, ikke? Det var, fordi det var jeg tryg ved. Altså, ved jeg det. Men folk, de er jo forskellige. Selvfølgelig. Så der er stadigvæk et skridt fra at have været guldsmed, og så til at blive bedemand, som du er i dag. Hvilken vej førte dig derhen? Jamen, det var, da det her stod på længe nok, der blev mig politiet også lige pludselig til ansvar. De var jo godt klar over, ikke? Også ikke, at de havde begået en stor fejl ved at påstå, at jeg skulle have været gerningsmand på det deroppe i Aarhus. Og et eller andet sted med, at når de har fremsat den påstand, så har de måske også i en anden udstrækning været medvirkende til, at der blev begået overgreb mod mig. Så de må tage ansvar. Og der kaldte de mig så til et møde, ikke, hvor der så var snak om, at vi skulle have en ny identitet, så vi kunne komme fri af det her. Og i den proces, ikke, der indlucerede de mig så på et sommerhus hernede på Sydals, hvor vi så sidder og afventer det her. Og en ny identitet, det er noget, mange mennesker de har hørt før. Men det findes ikke i praksis, og det kan det jo heller ikke. Fordi en ny identitet, det betyder sådan set ikke også ikke, at man får fuldstændig slettet alt. Så her har de en person, ikke også, ikke, der, som har slået sin far ihjel og har fordoblet sin fængselsstraf, mens han sad i fængsel. Han har fået papirer på, at han er til far for sin omgivelse, og nu er han i åben konflikt med en rockerklub. Og så, hvad hedder det, og hvis du giver ham en ny identitet, ikke også, ikke, og sletter hans straffeattest og fjerner alt omkring ham, fingeraftryk og DNA og så videre, ikke, jamen så har de jo heller ikke styr på, hvem jeg er og hvor jeg er. Så i princippet så kunne jeg møde op over på Københavns Politiskole 14 dage efter og sige, goddag, jeg vil gerne være betjent. Og det er jo det problem, de sidder med hver gang. Og det er også derfor, at det begreb stort set ikke findes. Fordi at for at man kan leve i en ny identitet, så kræver det enorm disciplin. Det kræver rigtig meget af de personer, der gør det. Og de personer, ikke også, ikke, som er aktuelle til at få en ny identitet, ikke også, ikke, det er jo sjældent, at de har nogen som helst forudsætninger for at udvise den disciplin. Ikke? Ja, for det må også kræve, at alt, hvad man har kendt og kender af andre folk, det er man nødt til simpelthen at slette. Simpelthen, altså man bliver virkelig, altså det kræver en enorm disciplin, og den har folk jo sjældent, fordi hvis de har haft den, så er de ikke landet i den situation, de var i første omgang. Så hvad gør du, vælger du at tage en ny identitet, eller prøve på det? Jamen altså, da det her det har stået på længe nok, så blev jeg egentlig træt af det. Marianne, hun er gravid, og så har vi da haft et halvt år dernede i Skovmose. Men det var et godt halvt år, fordi selvom man kan sige, ikke, vi sad i et lidt ældre, hvad hedder det, mormors sommerhus, ikke, også, ikke, og det var vinter, og der ikke foregik alverden, så hyggede vi os faktisk helt vildt. Vi havde det faktisk rigtig godt. Altså, vi hyggede os med hinanden, og hvad hedder det. Og der får jeg så ligesom øjnene op for, ikke, også, ikke, at der er en hel masse gode ting ved det der almindelige liv, som man et eller andet sted har forkastet. Det der med at hygge sig med konen og med børnene, og lave noget mad og gå nogle ture og sådan noget. Så vi begynder i stedet for at snakke på, og så starte et nyt liv. Og det var. Og der spørger så også Marianne, hvad hun vil sige til, ikke? At vi dropper alt det, vi er i gang med i øjeblikket, ikke? Og så simpelthen bare flytter ind til Sønderborg. Så tager vi også et nyt navn, og det kan alle jo gøre ved at bare henvende sig på kirkekontoret. Det er jo ikke forbundet med noget særligt. Og så, ved jeg det, og så ser vi, hvordan det går. Og det sagde hun så ja til, og det gjorde vi. Og det er vi selvfølgelig glade for i dag, men omvendt, der gik jo ikke mere end 14 dage, før vi fik at vide, at nu vidste klubben, hvor vi var henne. Ikke? Så ved jeg det, politiet, der de gjorde sig også opmærksom på, ikke? Også ikke, at det var forbundet med stor fare. Ikke? Var det politiet, der fortalte, at klubben vidste, hvor I var? Ja, det fik jeg oplyst af en politibetjent. Det vil sige, at du er ikke blevet opsøgt af klubben her så? Nej, altså der har været nogle enkelte gange, ikke, også, ikke, hvor der har været nogle tilløbere, ikke, også, ikke, der ligesom har
der har forsøgt at lægge lidt pres på mig og sådan ting, men ellers ikke med. Hvorfor så lige bedemand? Altså, man kan jo blive en milliard ting, og bedemand, det ligger måske ikke lige inden for det felt, du kom fra, kan man sige. Nej, men altså, det der sker, da vi flytter herind, ikke, det er jo, at jeg har jo som sagt min førtidspension, og hvad hedder det? Det første, jeg gør, det er faktisk at frasige mig den, fordi at, jeg havde kigget mig lidt omkring, og så jeg jo alle de her mennesker, der levede et almindeligt liv, og så tænkte jeg, hvis det var sådan, at jeg skal være ligesom dem, så blev jeg nødt til at leve ligesom dem. Og der frasagde jeg mig min pension. Det har de heller ikke prøvet før ned på Sønderborg Kommune, så de vidste ikke rigtigt, hvad de skulle stille op med det. Så de startede med at give mig 3 måneders betænkningstid. Ikke? Og der går jeg så i gang med at søge arbejde. Og der finder jeg så ud af, at de skadesvirkninger, der er ikke, altså det liv, det har medført, det også ikke. Det gjorde jeg så også. Jeg fungerede ikke ret godt blandt andre mennesker. Altså det har jeg sådan set aldrig rigtig gjort, men altså det var ikke blevet bedre af hele den natur igennem både fængslet og så også bandevæsenet og så videre. Så hvad hedder det, jeg går faktisk fra arbejde til arbejde. Jeg har ikke svært ved at finde arbejde, ikke også, ikke? Men altså, der opstår altid konflikter, jeg bliver altid fyret. Og jeg kan også mærke på Marianne, at hun begynder at blive mere og mere lang i hovedet, når jeg kommer hjem og fortæller, at det er alle de andre, der er nogle idioter. Ikke også, ikke? Altså på et eller andet tidspunkt, så må jeg jo selv tage ansvar for det her. Og i det forløb, der ikke også, ikke, var jeg rundt på forskellige arbejdspladser, ikke? Der får jeg lige pludselig arbejde som arbejdsmand nede i et stenhuggeri her i Sønderborg. Og det er så lige pludselig et arbejde, jeg kan lide. Og det gør jo også alting meget nemmere. Og hvad hedder det, de er glade for at have mig, ikke? Og jeg gør det godt, og hvad hedder det, og jeg er faktisk bedre end så mange andre på mange områder, blandt andet den del der med at snakke med folk, når de sover. Fordi det er svært for andre ligesom at forholde sig til folk, ikke, der er ked af det. De har en underforstået trang til ligesom at gøre dem glade, eller de føler, de skal løfte dem, og hvis de ikke kan det, så bliver de frustreret og sure nogle gange også, ikke? Altså, og så undgår de folk. De ved ikke, hvor de skal gøre sig selv. Og der kan man så sige, at al den tid, jeg har siddet i fængsel, ikke, altså, der har jeg levet sammen med folk konstant, ikke, også, ikke, der hele tiden har været fortvivlet eller frustreret eller over et eller andet. Og der har man bare ligesom accepteret, at der er nogle ting, har man ikke indflydelse på. Altså jeg kan godt leve med, at folk de er ked af det, specielt hvis de har en god grund til det. Og det har man jo, hvis der er nogen, der er døde. Så når jeg sidder og snakker med dem, så er det ikke anstrengende for mig, så er det bare som det er. Og det har jeg tror også, at kunderne de kunne lide. Og man kan sige, ikke, at den gravsten, de så kom og købte, det var jo afslutningen på et langt forløb. Ikke, også, ikke? Og der fik vi mange gange snakket det hele godt igennem. Og det havde jeg det rigtig fint med. Og det lærte mig jo også en hel masse om andre mennesker. Jeg havde måske sådan et meget stereotyp billede af, ikke, hvor man har en tendens til at gruppere andre mennesker, som om at de er en stor gruppe. Og i og med, at man så har de her meget intense og personlige snakke samtaler, kan man så sige, ikke, altså, så får man jo et enormt indblik i andre mennesker, på godt og ondt. Og det har da været en enorm hjælp, ikke, også i forhold til ligesom også at finde sig selv hjælp, det her. Det, der så sker, da jeg har været ansat dernede i 7-8 måneder, det er jo, at jeg begynder at blive lidt bekymret. Og den der bekymringsfølelse, ikke, det er jo også noget nyt, fordi jeg ikke været den til at føle ret meget. Men der blev jeg bekymret for, at min fortid lige pludselig skal få indflydelse på mit ansættelsesforhold. Fordi jeg har jo selvfølgelig glemt at fortælle alle de her ting, der er blevet ansat. Min chef, han tror, at jeg arbejder på landbrug hele mit liv. Ikke? Så jeg beslutter mig for at fortælle ham, hvordan tingene de hænger sammen. Jeg håber om, at han selvfølgelig accepterer det, og at det ikke bliver et problem senere hen. Men det var mere, end han lige kunne rumme, så jeg blev fyret på stedet. Og det kan man selvfølgelig mene om, hvad man vil. Men altså, det er jo klart, at han har fået et chok, og det har han så reageret på. Så det, der sker efter det, ikke, det er, at jeg tager ind en beslutning om, at jeg synes, at jeg føler mig godt tilpas i den her branche, ikke, også, ikke, og her vil jeg blive. Så hvad hedder det, i mellemtiden, ikke, der er mig og min kone haft et lille rengøringsfirma, ikke, Marianne arbejder som rengøringsassistent nede på EUC, og udover vores fuldtidsarbejde, så passer vi så vores eget rengøringsfirma ved siden af. Og der er vi så bevist over for banken, ikke, også, ikke, at vi godt kan finde ud af det der med penge og sådan noget. Så jeg går ned i banken, og så spørger, om vi ikke kunne få lov til at åbne stenhuggeri, og det giver de mig så lov til. Og der må jeg så sige, at Der gør jeg mig også nogle erfaringer, fordi at det var jo sådan meget sådan i nogle faste rammer dengang, ikke, altså med at man brugte den bedemand, og den bedemand anbefalede den stenhugger, ikke? Og det resulterede så også i, at jeg stort set ikke fik nogen kunder. Og det var så heller ikke selvom jeg tilbød meget fordelagtige priser på gravstenen, fordi der var tingene ligesom inde i systemet, ikke? Og der måtte jeg jo så finde på nogle ting for ligesom at ikke at have begået en kæmpe stor fejl. Og en af de ting, det blev jo så ikke blandt andet, at jeg søgte ud i praktik ved nogle af de bedemænd, der så begyndte at aftage min gravsten rundt om i landet. Ikke? Men på det tidspunkt, så var det sådan set ikke rigtigt for at blive bedemænd, så var det bare for at blive bedre til de her samtaler, jeg havde med folk, for ligesom også at komme ud til bedemænd og se, hvad skete der i den ende, og forstå lidt mere af den del også. Ikke? Og da jeg så var ude og opleve de her ting i de praktikker, ikke, så tænkte jeg, at det kan jeg godt gøre selv det der. Og i nogle tilfælde, der mente jeg også, at jeg kunne gøre det bedre. Så jeg købte en gammel rustvogn, og hvad hedder det, og så slog jeg et skilt op med, at nu er jeg bedemand. Og det har så været her i byen nu i 3-4 år, ikke også, ikke? Og man kan så sige, at siden der er jo sket rigtig meget, ikke? Jeg har jo blandt andet også fået investeret i en ny Mercedes rustvogn i stedet for den gamle brugte, ikke? Jeg har fået nogle fine lokaler, og i det hele taget fået lov til at ekspandere min kassekredit helt vildt, ikke? Så nu skylder jeg bare en masse penge med. Og sådan kan det jo så gå. Men Lars, jeg skal lige høre, føler du selv, at nu er du simpelthen kommet godt på vej? Nu er du ude af det skidt der, og nu kører det?
Ja, men det er det. Men altså, det er også det igen, at hvor meget kan man egentlig opnå? Altså, det jeg har opnået, også, ikke? Det er, at jeg har fået et rigtig godt forhold til mine børn. Og jeg har fået et almindeligt liv, hvor jeg kan være ærlig omkring min fortid, hvor det ikke nødvendigvis skader mig hele tiden. Jeg er godt klar over, at der er nogen, der tager afstand til mig på grund af min fortid, og det skal de også have lov til. Jeg er også godt klar over, at der er nogen, der er skeptiske i forhold til vores resultater. Ikke? Også, ikke? Altså, de mener jo et eller andet sted, at det må jeg bruge på kriminalitet. Det er så grotesk, ikke? For der er noget, der hedder told og skat, ikke? Og det kunne jo slet ikke lade sig gøre. Vi kan dokumentere, hvilken lille bitte 25 år, der har været med til at skabe den her struktur. Og så ved jeg det, og så er vi her i dag, ikke? Og man kan se, at der er perspektiv i tingene, ikke? Også, ikke? Altså, man er ikke så negativ og pessimistisk, ikke? Som man var før i tiden, men det er jo ikke ens betydende med, at man bare lever i sådan en evig lykketilstand, ikke? Altså, vi kæmper jo med de samme problemer som alle mulige andre mennesker, om at skubbe nogle regninger, ikke? Og det ene eller andet, ikke? For at få det til at løbe rundt, men altså, det er 100 gange bedre end det, jeg havde før, men det er jo ikke ens betydende med, ikke? Også, ikke? At det er bare ren lykke, vel? Hvis man så kigger på din forretning, nu sidder vi jo faktisk herinde, den er jo kæmpestor, den er jo mega flot, og der står masser af flotte gravsten rundt omkring og sådan noget. Du har jo også tænkt lidt utraditionelt i din virksomhed, kan man sige, med at man kan selv planlægge sin handbegravelse forud og tegne et abonnement på og få det betalt og sådan noget. Hvordan er det blevet modtaget af dine kolleger/konkurrenter? Jamen, altså man kan så sige, ikke? Også, ikke? Når man går ind og så ligesom et eller andet sted tager andre folks brød, hvis man kan sige det sådan, ikke? Så reagerer de nogle gange sådan meget voldsomt på det, ikke? Og man kan sige lige præcis bedemandsbranchen, ikke? Også, ikke? Det, den har været meget territorial, så der er der flere af de andre bedemænd, der føler sig meget krænket af, at der lige pludselig var en konkurrent på markedet. Jeg vil så mene, at det er sådan et område som Sønderborg, ikke? Altså, der er det jo besynderligt, at der ikke er flere bedemænd, end der er. Da jeg kom til, der var der to i forvejen. I alle tilsvarende byer, ikke? Der er der måske 5 eller 6. Og det er helt rigtigt, ikke? At jeg driver en anden form for bedemandsforretning. Stadigvæk med stor respekt for traditionerne og stor respekt for normerne. Men altså omvendt også, ikke? Så mener jeg også, der er nogle ting, der kunne være bedre. Og den måde, jeg indretter min forretning på, det er sådan for at signalere en vis åbenhed. Og det mærker jeg også, ikke? Der kommer folk ind hver dag, der lige har nogle spørgsmål, eller skal have noget afklaring omkring nogle ting, ikke? Eller simpelthen bare noget information om nogle konkrete problemstillinger i forbindelse med et kommende dødsfald osv. Ikke? Og det inviterer man ligesom til, når det er åbent og lyst. Og så kan man så sige, at og som bedemand, der adskiller jeg mig nok ved, at når jeg kommer ud til de her samtaler i forbindelse med de her begravelser, så kommer jeg i mit almindelige tøj. Jeg kommer ikke i jakkesæt. Det er der nogen, der foretrækker, ikke? Så må de ringe til de andre bedemænd. Altså, jeg kommer som Lars Jensen, og det er fordi, da jeg startede i branchen, ikke, der lærte jeg jo hurtigt, at man skulle lægge det hele fra sig, når man kom hjem. At man bare ligesom skulle slukke på knappen, ikke? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke finde den at tænde slukknap. Så jeg vælger bare at være mig selv, ikke? Og så bliver man egentlig overrasket over, hvor meget man kan rumme. Det giver selvfølgelig også anledning til noget tristhed en gang imellem, men altså det er jo også til at bære. Men omvendt ikke, når jeg så kommer ud til en højtidlighed, så er det også meget vigtigt for mig, at tingene er i orden, ikke? Også ikke, at det er en flot rustvogn, at man er pænt klædt på i sort tøj og så videre. Og der har jeg da nogle gange haft nogle kunder, der har spurgt, ikke? Også ikke, nu kommer du vel ikke i kort bukser til begravelsen, eller det kunne jeg selvfølgelig aldrig drømme om. Men altså, jeg gør tingene sådan lidt på min egen måde, også, ikke? Og det betyder så også ikke, at frem for tidligere, så har folk lige pludselig noget at vælge imellem. De kan vælge mellem den sådan konservative og traditionelle, sådan lidt advokat-revisor-agtige bedemand, eller de kan vælge en, der er sådan lidt mere sådan, der kommer for at snakke det her igennem. Og Lars Jensen, når jeg nu sidder over for dig her og ser på dig som menneske, så er det vi lige har hørt, det der lige har gået i de minutter forud her, det er fuldstændig uvirkeligt at forestille sig det. Har du taget ligesom en dragt af, der hed den gamle Lars Jensen, og så taget en ny på, eller er du simpelthen blevet rehabiliteret, sådan så det, at du har det her nye liv nu? Altså, der er i hvert fald sket nogle ting, og hvad det lige er, det ved jeg ikke. Altså, det er jo heller ikke noget, der sådan er sket fra den ene dag til den anden, ikke? Altså, det er jo noget, der er sket over lang tid. Altså, nu ved jeg godt, at 8 år, det ikke lyder ret meget. Det er 8 år siden, jeg blev løsladt. Men der er jo sket rigtig, rigtig meget i den til periode. Og hvad hedder det? I dag, der har jeg jo så et rigtig, rigtig godt liv, ikke? Også, ikke? Hvor man har nogle helt andre normer og værdier, end man havde dengang. Altså, dengang, der kunne man ikke nyde sin familie, selvom man gerne ville. Det kan jeg jo i høj grad i dag. Og det smitter jo også af på den måde, jeg udvikler mig som menneske, ikke? Og så også, at når jeg møder folk som bedemand, så påvirker det en, og det skal du også have lov til. Jeg gør ikke noget for at holde noget ude. Jeg er egentlig glad for de påvirkninger, jeg får. Og man kan sige, at i den tid, jeg har været bedemand hernede i området, ikke? Altså, der har jeg måske begravet 700-800 mennesker. Jeg har mødt 700-800 forskellige familier med 700-800 forskellige forhold. Og i sådan et dødsfald, der er ligesom, der mange gange, der gør man jo status. Der snakker man tingene igennem. Og det vil jeg så sige også, ikke, at det har jeg lært utrolig meget af som menneske. Altså det har virkelig givet mig en hel masse. Lars Jensen, jeg vil i hvert fald ønske dig rigtig meget held og lykke fremover, og tusind tak for den her meget uddybende og hudløst ærlige snak, som vi har fået. Og ja, det er simpelthen bare det. Tak for nu. Tak for besøget.